Tennis videre til Carlino. Man kan se, som jeg sagde. Øvelser for stregen. Jeg synes, du er blevet skarp til din udtalelse. Nye fejl. Redde kampen. Og den spinder allerede på 8 point. Ja, det er flot basket. Ja, det er fint lavet det her. Og Nevis fra den anden side. Fik så lidt for meget. Fik han så igen. Og meldingen på... Ja, det bliver godt for dem at få ham tilbage. Han er helt klart en, de mangler i deres line-up, og man kan se med Marcus Stons. Ja, han bliver meget fri derinde på sit rulle der. Det er godt set af morgen. Ikea mod kurven. Ingenting. Altså i anden omgang. For en enkelt. Johnson må skyde. Rammer ikke. Rebound. BMS, tror jeg. Smager bedre, når man nu var kæmpe foran, så lige pludselig ned i sækken. Så sover man godt i nat. Den vil vi også gerne i kur. Godt spillet Marcelinus ud til Mortensen, der er fri. Så dog denne gang, men Kraljes hænger på Terlev. Det er Doc Pye prøver. Mortensen med et hurtigt aftræk. Og I med den der.